Vi skal i den her video se på, hvordan de her goggles de virker, og se på de vigtigste indstillinger. Vi har selvfølgelig den her tænd- og sluk-knap. Lige nu kan vi se, at den er tændt, men ellers så tænder man den ligesom med det øvrige udstyr, med at man lige trykker en gang, slipper, og så holder den en anden gang. Og det gør man også, når man slukker igen. Så har vi to andre knapper. Vi har det, der hedder en 5D-knap, hvor du kan trykke op og ned og til venstre og højre inde i menusystemet, og så kan du vælge det, du ligesom står på ved at trykke på den. Og vi har en tilbage-knap her, og der kan du så komme tilbage i den tidligere menu ved at trykke på den. Så det er egentlig de tre knapper, der er. Her har du mulighed for at oplade dine goggles med det medfølgende USB-C-kabel. Og her der kan du putte et lille SD-hukommelseskort i, hvis du gerne vil gemme dine optagelser på selve de her goggles her. Der er jo indbygget hukommelse på selve dronen, men hvis du gerne vil gemme det her på, der har du også mulighed for at få de informationer, der ligesom vises i displayet med på optagelserne. Her ved linserne, der har vi sådan en lille beskytter her, som følger med, og den kan man den er en god idé lige at huske at putte den på, når man ikke bruger det for at beskytte linserne, men lad os bare lige tage dem af. Så har vi jo den her strop her, der kan vi jo selvfølgelig regulere, hvor lang den skal være i forhold til ens hovedstørrelse, og ligeledes så har vi den her, vi ligesom kan dreje på, når vi ligesom skal montere det. Men lad os tage dem på, og så kan du komme med mig ind og se, hvordan displayet det ser ud. Nu kan vi altså se, hvordan billedet ser ud fra dronens kamera, og der er også nogle informationer i displayet. I nederste venstre hjørne, der kan vi se et N for normal mode, og det skifter altså til S, hvis vi flyver i sports mode. Ved siden af, der kan vi se informationer omkring, hvor højt op vi flyver, og hvor langt væk vores drone er placeret i forhold til vores egen placering. Og så kan vi også se nogle informationer om hastighed på dronen. Længere over til højre, der kan vi se, hvor meget strøm der er på dronens batteri, og hvor lang tid vi har fløjet. Og så er der informationer omkring, hvor godt signal der er til henholdsvis dronen og til goggles, og hvor god internetforbindelsen er. Helt over til højre, der kan vi se, hvor mange procent der er på vores goggles. Så kan der være nogle informationer, som er vigtige at læse i det sorte felt her, og længere op, der kan vi se, at vi lige nu er ved at lave en videooptagelse, og hvis vi ikke er det, så kan det også være information omkring, hvor mange billeder vi kan tage. Ellers så kan vi også gå ind i nogle forskellige indstillinger. Vi kan se, at der er en pil heroppe, så hvis jeg trykker der med min trigger, eller jeg vælger det med min 5D-knap på mine goggles, det kan jeg selv bestemme, så kan vi se heroppe, der kan vi også godt vælge at optage direkte. Ved siden af, der er der noget, der hedder head tracking, og det betyder, at hvis den er slået til, så kan du ligesom styre kameraet ved at dreje med dit hoved. Det skal man lige vende sig til, fordi det hænger ikke helt sammen med den retning, du nødvendigvis flyver i med din drone. Så det skal man lige prøve sig frem til, om det er noget for en. Der er også noget, der hedder Easy Acro, og hvis man har valgt det, så er det sådan noget med, at man kan lave forskellige flyvninger med sin drone ved at bruge det her hjul, der er på sin motion controller. Og her, hvis der for eksempel er noget dug i din goggles, så kan du vælge at defogge her. Her kan du styre lysstyrken. Lad os lige prøve at gå ud af den. Over til venstre, der har vi også nogle indstillinger. Først der har vi status, der kan vi skifte dronetype, hvis det er. Under album, der kan du se de optagelser, du har gemt på dine goggles. Under transmission, der kan du også gå hen og lave noget broadcasting, så at andre kan følge med i, når du flyver. Og så har vi under settings her, der har vi en del indstillinger. Vi kan fx vælge safety, der kan vi bestemme, hvor højt op vi vil flyve, hvor langt væk vi vil flyve, hvor højt den skal flyve op, når den ligesom flyver tilbage til dig. Og der er en række andre indstillinger længere nede, som vi kan se her. Jeg vil ikke gå ind i dem alle sammen her, for der er rigtig mange forskellige. Og der er sågar også nogle nede i advanced indstillinger, hvor man også kan vælge nogle flere indstillinger. Jeg prøver lige at gå tilbage til control her. Her har vi også en række forskellige indstillinger, vi kan vælge. Nogle gange så står den i det, der hedder beginner mode, og så der kan du kun flyve rigtig, rigtig langsomt. Det kan måske være en meget god måde lige at starte med. Og så er der også nogle tutorials her,
her nederst. Under kameraet, der er også en række indstillinger i forhold til kvaliteten af det. Og det samme er der også med displayet, som vi kan se her. Så hvis jeg lige går ud af den, så har vi de sidste indstillinger hernede i kameraet. Og det vil sige, hvis jeg for eksempel vælger min videokamera, der kan jeg simpelthen vælge, hvordan kvaliteten skal være. Og det samme kan jeg også gøre med fotoindstillinger herover til venstre, hvis jeg har valgt det. Men lige nu har jeg valgt at optage, så derfor kan jeg ikke lige gå over i fotoindstillinger. Så det var sådan, hvordan du kan bruge dine goggles, hvordan du kan gå ind og ændre nogle forskellige indstillinger derinde.